Lys, lys, lys! Lys, lys, lys! Oh, ja! Ja! Fantastisk! Det er godt, det er det. Det er det ikke. Det er det ikke. Det er godt, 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 godt ført frem, René. Godt sluppet på det rigtige tidspunkt. Er du klar, Anders? Ja, ja. Hey, gutter, fortsæt nu med at koncentrere jer om det, ikke også? Vi skal gøre det færdigt! Frederik Dahl! Du er en fucking stjerne! Frederik Dahl, han er lækker. Fuck, hvor er du foran, jo.